Fuck, I'm a Disney episode 2. Jamen goddag. Jeg er fucking skæv lige nu. Badass stilling, og nu skrider jeg. Og nu lukker jeg en dør. Bam. I'm singing in the rain. Jeg er skæv lige nu. Kæft, du har en god røv, du. Det er lys. Ja, det er rigtig nok, min søster. Dø.